Efter ordre fra Trine Farquhar har jeg bemyndigelse til at arrestere begge to og transportere til en dertil indrettet Hvad? Jeg kan ikke noget. Hvad er det? Hvad gør du det der? Hvad snakker du om? Hvad jeg snakker om? Taler du til mig? Hvorfor syng din sang? Syng en sang. Syng en sang? Hvorfor skal jeg gøre det? Hvorfor? For sjov. He was looking at a phone with a finger in it. Kom nu. Der skal jeg synge for helvede. For en grøn. Og jeg i min kajak en dag og tager tag lige først kajakken af. Hej kammerater, vi tager en sang med Kling og Kim. Hej kammerater, en rigtig sang med Superbank. Kom nu, syng selv. Nej. Jo. Kan synge mig. Den er god den her. Hvordan gør du det der? Hvad snakker du om? Okay, jeg har lukket den. Nej, du har. Hallo! Kom nu væk! Jeg mangler kærlighed til ingen holder af mig. Men hvor så du? Det er ikke så lidt, du ikke har nogen venner. Nej, det er det faktisk. Hold. Siger det det slet ikke? Nej. Virkelig. Det er også det, der lægger stemning til graven i munden.